Det er bare lille skagt. Bare med ikke noget stemme. Nej, overhovedet ikke. No, porque está mi cámara, no puedo. Du må gerne fortsætte. Det er bare du fortsætter bare. Yo me tiré nomás y ahí justo tengo boleto. Y yo como, pegué el lechante ahí. Kanten af Khatchian Nationalpark og indlogeret os i en... Der er ret god udsigt. Vi kan prøve at se. Den går man der. For helvede, det er jo en optagelse, din klovn. Du skal jo lade som om du går. Der render så bare roller rundt over på taget. Flere roller, mand. Det er så klart. Det er helt vildt. Ja, og plus der lige har været en herinde. Nå ja, der har lige været en herinde. Ej, jeg har ikke lyst til at gå herinde, mand. Hej, vi er nu ankommet til Nha Trang efter en lang bustur med et par forskellige busser. Og skal snart ud og løbe. Vi sidder lige og nyder solen og får lidt mad indenbords. Hej. Det er også fine toilet.
Herude sidder Sabrina og spiser. Blæser en lille smule, men det er, vi kalder den Rusland, den her by her. Der er måske 90%, 95% russere. Ja. Little Russia. Little Russia, tror jeg. Er vi? Vi er lige ude at løbe nu. Hold da fast. Jeg er helt smadret. Sabrina er vist i lidt bedre form, jeg er. Så skal vi ned og have vasket noget tøj, og så skal vi ud og snakke med nogle dykkersteder. Forhåbentlig kan de fortælle os noget godt, og det ser ordentligt ud, så vi kan blive her en dag mere og komme ud og dykke, fordi der er ikke skide meget at lave her. Vi mangler lidt den der lille oase, vi plejer. Så vi bor til $22 per overnatning med balkon og sådan noget, så jeg tror ikke, vi får det meget billigere. Ja. Hvis I skal have nogle strømper, som I aldrig vil have andre slags strømper end dem her. Godt sagt. Det er strømpen over alle strømper. Vi er i på Bangkok. Så tog en natbus i går. 9 timer til Ho Chi Minh eller Saigon. Og så fløj vi derfra. Mega lækkert her. Hvem har ikke det? Dem jeg har haft på siden i går aftes. Nej. Sindssygt lækkert her. Det var den løbetur. Intervaltræning. Puha. Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Skal vi hen nu, skal? Vi skal ud og se sådan et gammelt fængsel, som der blev brugt under krigen. Så vidt jeg husker, så har franskmændene også brugt det som fængsel før. Og så blev det brugt under Vietnamkrigen til at have fanger, som kom fra Vietcong. Hele øen her var sådan kendt som sådan en fængselsø, sådan en rædselssted faktisk. Spændende. Det her, det er så her, fængslet er. Nu vil vi ind og se, hvordan det ser ud. Oh, won't you rub your Pas på hunden. fingers? Fingers.
fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your Vi er lige ude og køre på motorcykel. Det gik. Der var ikke nogen, der blev stoppet her, heldigvis. Der var rimelig meget politi faktisk. Vi blev ret meget solbrændt. For helvede, mand. Så ikke mere sol i dag. Fuck.